Grundlæggende kan man sige om tømmermænd, at de jo først opstår, når man holder op med at drikke. Ja. Yeah. Altså, selvfølgelig starte med at tage nogle hovedpinepiller, som man gerne skyller ned med en rest af den øl, som man efterlod ved siden af sin sovepose. Hvad børster du ind til nu i? Jeg ryger med to små, altså det er slet ikke nødvendigt. Ah. Masser af, hvad det hedder, alkohol og træve, når man vågner. Solid gang morgenmad. Og det er sådan set det. Mm. Nå, men det er jo bare, fordi jeg tænker, altså, der er nogen, der gør det i vand, det kan jeg bare ikke forestille mig. Nej, for fanden. Fiskboller i det. Ja. Jamen, der vil jeg sige, at der er en ting, der er utrolig vigtig. Det er faktisk regel nummer et. Altid provide teltet med vand, når man står op. Jeg er altså vågnet op nogle morgener. Efter en nat i den skov, hvor jeg tænkte, det kommer jeg aldrig videre på, men så på magisk vis, så sidder man her jo igen. Ja, ja. Og er tørstig. Og så vil jeg så sige derfra, hvis det er virkelig, virkelig slemt, så er der fadelsvind. Men jeg har en anden god en, som man kan, hvis man skal op på hesten. Det er, når man vågner der ved et-tiden i sit telt, hvor alt koger, og det eneste, man har fundet ud af, det er, at man først vågner op, og så tænker man, man gør sådan her, og tænker, åh, og så kommer man til at lugte sine fingre, og tænker man, det er sgu meget godt. Indtil man finder ud af, at man har prøvet at spise dåsemakrel med fingrene, når jeg kommer hjem i en kæmpe brænder. Og nu skal jeg fortælle noget, der er sindssygt unfair. Vi har simpelthen ikke tømmermænd i min familie. Hvad? Jeg har ikke sådan ondt i hovedet. Det er der ikke rigtig nogen i min familie, der har. Nej, hvor vildt. Det er ikke sådan, at vi vågner op og har det helt vildt skidt. Det er genetisk. Det, altså, min bror, søster, min nevø, Nikolaj fra Hamilton, ingen af os har. Altså, det jeg plejer at gøre for at holde den brænder, som jeg har for dagen inden, det er at starte en hårsprut. Altså, det nytter ikke noget, at man vågner op og så begynder at drikke øl. Drik! Bedste kur på tømmermænd. Det vil jeg også sige. Altså, fordi jeg har sgu prøvet alt muligt med at drikke en masse vand, før jeg lægger mig til at sove og tage hovedpinepiller. Det eneste, der sker, det er, at jeg skal tisse. Jeg kører lige om min strategi. Jeg drikker øl og kun øl. Og så skal du tisse utrolig meget. Ja, og det er så det er så rimelig irriterende. Ja, det er rigtigt. Også om natten. Ja. Ud af telt. Ja. Oh.